Vi er på vej til LaLandia. Jeg er med min far og farfar. Ja, så skal vi bare hygge os. Kan vi gå i morgen? Morgen med de til klokken 9. Morgen aften. Timen er godt. Det er godt. Så hopper vi bare i morgen. Der er en time væk. Come to Ida. Good boy, Eli. Highest ever now, Eli. Come on. Reach up. You want to do it, huh? Wow, you're so good. Look, Mommy's watching now. Yeah, I'll do it. Danmark. Ja, så er det bare forfærdet. Den har vi på 30. Og den har vi på 32. Den har vi 28.
så er en mand ude af starthullet. 25 på højre siden af 25. Opsen igen. Titta, jag kommer till honom borta. Det går bra.
starter. Man kan se helt ud. Ja, det kan man. Der er rigtig mange træer og sådan noget, og man kan se hele parken. Man kan lige se sådan en ting, så Og man kan se køre. på næsten se hele parken, så det er også lidt svært. Ej, ja, man kan se borgen. Man kan se rigtig der. Sæt dig lidt i det. Sæt dig i det. Sæt dig. Du kan også se over til Lalandia. Man kan se dem styre. Ej, vi kan se den anden der, der hvor vi er bagfra. Har vi Lego lufthavn. Grade. Ja. Klub på i arkiver. Ja. Bamsen. Nej. Spirres. Deres bamser. Ja. Nyt. Ja. Ejer om. Hvor står der om? Med. Ja. Deres. Deres. Eller ja. Jeg kan Ja. sige i. Ej. Hvor I. Ja, det er engelsk nu. I Love. love you.
Kan I ikke lige sige goddag til hinanden, sådan en hilsepind? Ikke noget med at kysse. Ida og Elias, mine damer her. Giv mig en ordentlig hånd. Whee! Og kom nu lige et skridt frem, Elias. Jeg skal lige spørge, Elias, går du til noget sport? Jeg går til basketball til. Du går til basketball. Hvad går du til? Gymnastik. Til gymnastik. Og hvor gammel var det, du var? Jeg er 7. Du er 20, okay. Nu skal... Hvad sagde du? Jeg bliver 8. Du bliver 28. Nu skal I bare... Hvor gammel bliver du? Jeg bliver snart 8. Du bliver snart 8, og hvor gammel er du? Jeg er 7. Du er 20. Nu skal I bare se, nu ved... Hvad sagde du så? Jeg sagde 7. 7, og nu kan jeg ikke huske dit navn igen. Elias. Godt huske, Elias. Vi skal lave det store trylletræk, Elias. Et skridt frem, og så skridt til den ene side. Og skridt til den anden side. Synes I ikke, han danser godt? Elias, vi skal trylle. Er du også klar til et trylletræk? Yes, nu skal I bare se, at jeg har øvet mig rigtig mange gange. Og kan I huske den her? Det skal være ligesom over i Rødby. Og nu skal I bare se her. Jeg har taget min tryllepose med, og jeg kan også bruge den som nathue. Nu skal jeg vise jer, at jeg kan trylle. Prøv lige at se her. Altså, den friske unge dame holder det røde tørklæde, og den friske unge mand holder det blå. Nu skal I bare lige se nu. Det er da forkert, det skulle være omvendt. Er det rigtigt nok nu? Ja! Yeah. Nu er vi... Kan I ikke lige bytte plads til det bliver rigtigt, hvis du lige hopper på nu er vi klar til det store. Elias, du skal holde det blåste. Og Smukke, du skal holde det rødeste. Og prøv lige at se, jeg snyder kun en gang, men posen er fuld af ingenting, er vi enige? Gider du lige at komme det røde tørklæde ned i posen? Ups. Elias kommer det blå ned ved siden af. Hej, hvad der går helt ned i posen, Elias. Og så gør jeg sådan, jeg prøver så her med begge øjne. Hokus pokus er plus af fokus med guldsko, balloner og filiokus. Sesam, simsalabim og magi, aberkanaber plus trylleri. Først tryller ind i trylleland, i stedet af gården. Hver forstand med trylle, rulle, dom og fantasi. For nu skal I bare se her plus trylleri. Så I har tryllet, så du det? Dit det røde har jeg tryllet helt blåt. Og dit det blå har jeg tryllet rødt. Er jeg lige god? Ved I hvad? Snyder jeg? Ja, jeg gør. Jeg snyder. Prøv lige at komme det røde ned en gang til. Så kommer du det blå ned ved siden. Prøv lige at høre her. Alle børnene herovre i Landia Billund, de tager den ene hånd op over hovedet. Alle børnene den ene hånd op over hovedet. Og alle de voksne den ene hånd op over hovedet. Prøv lige at kigge på de voksne, de gør det forkerte, Elias. Jeg sagde, at de skulle tage den ene hånd op over hovedet, de har alle sammen taget den anden. Så kan vi se det med fingrene, så tager vi hånden ned igen. Ups. Og prøv lige at se her, jeg har tryllet snyd her plus. Prøv lige at se. Og prøv lige at se, de der hører lige, hvordan de klapper. Men prøv lige at være herovre i Rødby, der klapper de meget højt. Så jeg skal lige låne det ene, og jeg skal lige låne det andet. Og så kan vi sådan lidt prøve at se her. 1, 2, 3, 4, 5. Så tager jeg dem begge to her plus. Klip sig en gang med fingrene. Og nu skal jeg se, om I er vågne. Og prøv lige at tage dem op, begge to, hold dem helt ud, så skal du høre, hvordan de klapper sådan cirka lige om lidt. Bare fold dem helt ud. Og var I altså lige gode, og som tak for hjælpen har jeg faktisk noget til jer begge to. Nu skal I bare se, at vi øps. Au, for pokker. Jeg fik det lige ned over tæerne. Nu skal I bare se, nu gør vi sådan her. Kunne du tænke dig en stor ballon eller en lille? En lille, hvad siger du? Også en lille, okay. Nu skal... En stor, kan du ikke lige sætte dig ned på knæene en gang? Elias, han er en rigtig gentleman. Han er på sommerferie herovre i Landia Billund. Og nu skal I se, hvor flink han kan være over for damerne. For prøv lige at se, at vi gør sådan her. Hallo! Og så gør vi lige sådan her, try her plus. Og så tager jeg den ene og binder sammen med den anden. Ups, sådan her. 1, 2, 3. Og så har jeg fra den bitteste lille stil op en af de der lidt små røde, så den kommer lige her. Og så kan jeg tage den her, se nu her plus den røde sammen med den blåste. Og den er altså ikke til dig, Elias. Du skal bare sådan lige holde den et lille øjeblik for mig nede på knæene. For jeg skal lige spørge dig, ved du hvad en gentleman det er? Det er sådan en, der giver damerne blomster.
Den er fra Elias, jeg skulle hilse mange gange. Klap i en smuk dame, og klap i Elias, han var rigtig god. Tak for hjælpen, ja, du var rigtig skøn. Elias, jeg har noget til dig også, du var rigtig sej. Venter lige om i det. Sejt. Hvor lang tid tager turen? I den gamle by kan det 6-7 minutter. Vi tager botanisk have med, så små 20 minutter. Ja. Hvad koster en tur? 30 til 40 for voksne. Nej, det har jeg ikke.